Det hele startede med Augustus. Det er ham her. Han vil tælle hvor mange han bestemmer over i hele verden. Også Josef og Maria. Der kom en engel hen til Josef og Maria og sagde, du skal føde Guds søn. Og så tror de et æsel fra Nazareth og kan hen til Bethlehem. De kom hen til et hotel, og så spurgte de, er der ledige pladser? Nej, der er ingen ledige pladser, men I kan gå ud i stallen. Men jeg skal altså føde Guds søn. I skal altså gå ud i stallen. Okay, så går jeg bare ud i stallen. Og så skal de Jesus ud af røvhullet. Der var sådan 3 vise mænd, der så en stjerne, og så gik de hen til dem. Og så de den grimme baby. Og så kom der en engel op på himlen og sagde,